Udefra sommerhuset ved Ejder Nova Sol. Pæn og rødligt udenom. Fantastisk god service Nova Sol. Det var nemt at leje. God service, god hjælpsomhed. Hyggelig indkørsel, der godt kunne trænge til lige at blive trimmet. Garage med ladestander for dem, der har brug for det. Moderne. Træterrasse hele vejen rundt om, der har set bedre dage. Ja, huset har også set bedre dage. Der er hul helt igennem flere steder. Hyggelig terrasse med eftermiddagssol. Og lyden af en lille bæk, der klukker. Rækværket, som har set bedre dage. Flere steder. Trin skal man heller ikke hoppe på. En hyggelig have. Og på den kunne du godt trænge til.